Hej Candace. Hvad laver du? Jeg ligger bare her, fuldstændig modløs. Jeg ved, hvad du mener. Der var ingen af de kvindelige superhelte, der kom, så alt går op i testosteron og kræfter og slåskamp, som er... Jeg prøvede bare at hjælpe, men det eneste, jeg gjorde, var at lave rod i det hele. Jeg er uduelig. Jeg ved præcis, hvordan du har det. Der kom tid til deres halløj, deres macho-legetøj, og de laver meget støj. Ingen ville høre mig. Jeg måtte ikke røre noget. Alt jeg gjorde blev misforstået, og skæld ud, det har jeg fået. Jeg er forvist fra deres leg. Det er ikke fordi, at jeg ikke står ved, men jeg føler bare et sted, at vi kunne, ja vi burde være med. Det piner og det smerter. Det er klart, jeg ikke må være der. Selvom jeg er nonchalant, så er jeg usikker i dem selv. Ville ikke gå over stregen. Skylden, den er nok min egen. De synes bare, jeg er i vejen. Ville bare hjælpe til. Vil jo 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 bare hjælpe til. Vil bare. Jeg vil bare hjælpe til. Jeg vil jo bare hjælpe til, Phineas.